Priser, rekorder. Når vi nu snakker om det, så er det her i dag faktisk også en rekord. I er 350 tilmeldte her i aften. En ny rekord i prisuddeling i forhold til Lolland Kommune. Jeg har glædet mig rigtig meget til, for det er jo ikke hver dag, at vi kan samle så mange til en aften, hvor vi sammen skal hylde vores store mester, de mange ildsjæle og vores imponerende foreningsliv i Lolland Kommune. I år er det 17. gang, at vi holder en stor fælles prisuddeling. Og hvis vi lige ser bort fra en lidt trist periode i coronatiden, så har der altid været en stor og markant fest på året, og det er der selvfølgelig også lagt op til her i aften. Vi skal igen i år uddele en lang række priser, faktisk 10 priser i alt. De dækker alt fra årets leder, årets præstation til årets forening og den lidt særlige pris som årets anonyme pris. Den går til en person, der fortjener lidt ekstra opmærksomhed. Vi kommer dermed vidt omkring, og selvom vi jo desværre ikke kan hylde alle, der fortjener det, så har vi prøvet at farve bredt og give nogle af dem, der gør en særlig indsats, et velfortjent skulderklap med på vejen. Herudover har vi også vores mange mesterskabspriser. Det er priser, der gives til personer, der har skabt store resultater, f.eks. ved OL, VM, EM og DM. Dem er der i år hele 67 af fra intet mindre end 12 forskellige foreninger. Det er meget imponerende. I er alle sammen med til at sætte vores område på det store landkort, og i Lolland Kommune er vi stolte af jer. Jeg vil derfor gerne være den første her i aften til at ønske alle et stort tillykke med de mange fantastiske resultater i året. Hvert et bidrag er en del af vores samlede foreningsliv og lokalsamfund, og det er alt sammen med til at gøre Lolland Kommune til noget ganske særligt. Det sidste er vigtigt, for vores foreningsliv er en stor del af vores DNA på Lolland. Vi er stolte af vores mangfoldighed og brede vifte af tilbud, og det er fantastisk, at man hos os kan dyrke noget mere, hvad som helst. Næsten uanset, hvem man er, eller hvad man interesserer sig for. Det handler ikke kun om at få sved på panden, det handler også om fællesskab, om at være sammen, lære andre at kende, få en sjov hverdag og føle sig hjemme. Til slut vil jeg gerne på Lolland Kommunes vegne sige tak igen til vores foreninger for et godt samarbejde hen over året. Som kommune og forening kan vi noget forskelligt, men hvis vi forstår at have en god dialog og spille hinanden gode, kan vi i fællesskab nå meget langt. Velkommen til bordet. Tak til Martin. Niveau 1. Og det første, som jeg skal bede om at komme herop på scenen, så er lidt overdrag op, det er fra Maribo Kajakklub. Det er Katrine Jensen, som har vundet bronze K4 500 meter ved EM Senior i Polen. Katrine har desuden også vundet mesterskaber i niveau 3, sølv senior K2 500 meter, bronze K2 mix 500 meter ved DM sprint i bagsvær. Derudover skal vi have Torben Hansen, der har vundet bronze VM maraton i Jels, plus 75 K1. Torben har også vundet mesterskaber i niveau 3, guld K1 plus 75 ved DM maraton i Hvidovre. Og endelig også sølv ved nordiske mesterskaber maraton i Malmø K1 og vinder af Dansk Sprint Maraton Cup 7 maraton løb. Så kom I herop til os her på scenen. Tillykke med hende og hilse hende mange gange med hende. Sådan der til dig. Og til Torben. Tillykke Torben. Og du får også lige en diplom og en Lolland her. Så William Christiansen, det var de 27. Giv mig et ordentligt billede, jeg kom her. Nogle år. Hvad er det? Hvordan træner man? Hvad gør man? Er det
svømmehallen, eller er det ude ved havet, eller hvad, hvad er det for nogle øvelser, I laver? Det er begge dele. Det kan være alt for bort til... Til at svømme kroen. Og når vi er ude, så bruger vi at surfski. Hvad er den største prøve? Altså, I aflægger nogle prøver, eller hvad? Så er det noget med tid, eller hvad? Fortæl mig lidt om, altså du har fanget den sport der. Jeg ved det fordi, at du kender jo min søn, og I har leget sammen længe om indre. Ja. Og din bror, han spiller fodbold, og du er livredder. Nej, ikke længere. Ikke længere? Er du træner så? Nej, jeg er færdig. Du har ikke brugt det, jeg har stoppet. Og jamen, men nu har du været med i nogle år. Kan du ikke prøve at sætte lov på, hvad det der gør sporten så interessant? At det er noget anderledes i forhold til svømning, synes jeg, at man ikke bare ligger og svømmer frem og tilbage. Men ellers så er det sådan, ja. Hvad nogle af de øvelser, I laver, altså det er ude på vandet, jeg har set, det drejer sig om at komme hurtigt afsted. Er der nogen af jer voksne, der kan sådan sige, det er opfundet her årsdag, det ved jeg, det er jo herfra, det er kommet, ikke? Og hvor har du fået tanken om, at du skal brænde så meget for det, og så skabe så store en klub og så store en foreningsliv? Det startede i 91 i Danmark, hvor den træner, jeg havde dengang, syntes, at vi skulle have et landshold i livredning i Danmark. Og vi skulle med til Jönköping i 91 til VM. Og der er det bare startet, og så er vi kørt lige siden. Så er det, jeg flyttede tilbage til London i... Hvad var det? Hvornår? Vi startede for 7 år siden, og tænkte, at nu skal vi lave noget livredning igen. Og så er det gået slag i slag siden. Så er det Nakskov Gymnastikforeningstur, som på niveau 3 har vundet en medalje, en bronze ved DM, og det er enige af Frøling Hvede. Kom på jer, Enia.
23. Og der er tre nominerede, og den første, det er Mie Dyrløv Hansen fra Sølsted Gymnastikforening. Mie, hun er gennem sit formandskab i Sølsted Gymnastikforeningen med til at sørge for, at mange borgere på Vestlolland har et godt idrætsliv. Mie er jo trætlig. Udover hendes formandskab i klubben, er hun træner på flere forskellige børnehold samt et spinninghold i vores fitnessafdeling. Hun underviser med herlighed og vedholdenhed, men mest af alt med kærlighed og passion for de børn, hun brænder så meget for. Giv Mie en hånd. Næste nominerede, det er Jesper Christensen fra FC Narskov. Om det er leg og glæde hos de mindste brødre, den løbende udvikling af klubbens ungdomsspillere, førsteholdets evne til både at præstere og repræsentere vores egen bedst muligt, eller mulighederne for, at klubbens ældre medlemmer har de bedste forudsætninger for både fysisk og mental sundhed, så har Jesper ingen skelen til, om noget kunne være vigtigere end andet. For Jesper er det hele en must. Giv Jesper en hånd. Den sidste nomineret er Anes Halilovic fra Narskov 49ers. Og Anes er formand for Narskov 49ers. Det er en basketballklub i Narskov, der kun har et år på banen. Anes er kun 17 år og har gjort et kæmpe stykke arbejde for Narskov 49ers. Og han har knoklet hårdt for at løfte klubben op i højderne. Han er klar til at give en hånd med alle steder, både hvis det handler om noget administrativt, men også hvis der mangler en træner til en træning, så hopper han ind og hjælper. Anes er en uundværlig person for Narskov 49ers, en formand, der gør det største arbejde, vi nogensinde har set. Giv Anes en hånd. Der er kun en, der kan få prisen, men jeg er sikker på, at de to, der ikke modtager prisen over, de vil kæmpe for at se, om de kan modtage den i de kommende år. Fordi når jeg siger de citater, så kan personen genkende sig selv. Jeg skal ikke samle ukrudt. Prisen som årets leder. Det er en pris, som går til en leder, der gennem sit foreningsarbejde har gjort en særlig indsats for en forening i Lolland Kommune. Og her valget faldet på en ganske særlig mand, nemlig dig, Jesper, for FC Narskov. Og kære Jesper, du er den helt rigtige modtager af prisen. Du har meget fortjent, for kun få som dig har forstået at udvikle og drive en forening, og på flotteste vis holder tusindvis af bolde i luften, bogstaveligt talt, og du har gjort det i rigtig mange år. Det er en prisværdig indsats, og det vil vi jo selvfølgelig gerne belønne dig for med vores lederpris. Og så skal jeg lige sige, at den her med det citat, det var fra Folketidene. Og jeg kunne ikke lade være med at smile, Jesper, for jeg kender også Jesper i andre sammenhæng. Jesper arbejder på Lolland Forsyning. Og så siger han siger så til mig, godt jeg ikke er borgmester, for det. Så kommer jeg fra tidligere avisen, men bliver fejlciteret og så videre. Jeg siger bare, at det er prisværdigt, de ledere vi har, og en mand som Jesper, og jeg er sikker på, at Narskov Boldklub er trygge hænder i rigtig mange år frem. Nomineret til Ungdomslederprisen 2023 er Steen Pedersen, Narskovspejderne. Steen er det, vi vil kalde en rigtig ildsjæl. Steen har siden 1998 været leder i forskellige afdelinger på Narskovspejderne, og han går et kæmpe stykke arbejde for, at alle spejderne skal få de gode spejderværdier med sig. Udover Steen, så er Smilla Koppenagel også nomineret.
Milan møder børnene i øjenhøjde, både de dygtige, dem med krudt i og dem med særlige behov over alle andre. Hun gør god træning sjov, giver børnene noget at tro på, at de kan. Som min datter siger Smilla, bare, vi skal prøve igen, når det ikke lykkes. Hun har en kæmpe tålmodighed. Hun er altid velforberedt frem, og møder hele taget bare frem. Og den Sten Pedersen, Nakskovsbakken. Thank you.
grund til, at det er faldet på Rødby Badminton Klub, det er der sådan set mange årsager til. Rødby Badminton Klub er først og fremmest kendt for et stærkt sammenhold. I er en sammentømret, stabil gruppe af aktive og dygtige badmintonspillere, der er fælles om at holde liv i jeres klub, både i hverdagen til træning og på den øverste turnering, på de øverste turneringshold. Det sidste, det er ikke nogen selvfølge. Der er kamp om de unge, og for der er desværre mange klubber, der har haft svært ved at finde og samle spillere nok til at stille op i holdturneringen i badminton. Selv med holdfællesskaber på tværs af flere klubber har mange været nødt til at kaste holdknæet i ringen. Men det har I ikke gjort i Rødby Badminton Klub. Tværtimod, I giver dem gas i Sjællandsserien, og I klarer det endda rigtig godt. Og selvom I har trukket gode sejre hjem mod hold fra Ringsted, Karlslund og Næstved, har jeg alligevel mest lyst til at fremhæve, at I oktober slog Nykøbing Falster i et brag af lokaler på gør. Så I er nu det hold på Nykøbing Falster, der er bedst placeret. Den sejr, den kan vi godt bruge os lidt over, når vi skal rivalisere med den store nabokommune. Så det er rigtig godt gået. Det tager kejler jer. At give konkurrenterne er dog ikke det eneste, I gør. I ligger også et stort arbejde i klubben til hverdag, hvor I har attraktive tilbud til noget nær end hver smag og niveau. Så selvom klubben er en af de ældste badmintonklubber i Danmark, med rødder tilbage fra 1933, er der altså ikke faldet meget støv af over jer. Tværtimod, I har forstået at stabilisere jeres klub, så i dag har I en hel stykke træning mange år foran sig. Jeg synes, vi skal give Rødby Badminton Klub en stor hånd. Giv dem hånd. Vi har nu fået uddelt en lang række mesterskabspriser. Og kort vinderne af vores idrætspriser og øvrige kåringer. Og jeg vil gerne sige tak til alle, der har haft tid og lyst til at indstille en kandidat. Der har været rigtig mange gode bud, og jeg er ikke i tvivl om, at vores prisudvalg, de har været på rigtig hårdt arbejde. Jeg vil også gerne sige tak for en festlig prisuddeling til alle jer, der har været med til at uddele priser til Henrik, som konferencierer og træder ind i stedet for Claus, som ikke kunne komme i dag. Så det har været en rigtig festlig aften indtil nu, og tak til alle jer, der er mødt op for at hylde prismodtageren. Og så vil jeg endnu en gang bare lige slutte af med at sige rigtig meget til lykke til vores dygtige idrætsudøver og prismodtagere. Alle vores ledere og frivillige, tillykke med jeres flotte resultater, og tak for den kæmpe indsats, I gør for Lolland Kommune. Og jeg synes, vi skal give alle endnu en hånd og sige tak for jer.